Jeg er Clara Robi, ønolog hos Bodega Alonso Guerrero, og i dag er jeg her for at fortælle jer om Gabriel-linjen. Vores Gabriel-reserve-linje. Navnet på serien. Jeg fortæller jer, hvor det kommer fra. Det er super interessant. Det er relateret til, hvad vi har ønsket her. Det er at forbinde på en måde historien om vin, som vi finder i flasken. I dette tilfælde har Jorge Alonso, som er ejeren af vingården, ønsket at hylde Gabriela, hans livspartner. Og derfra kommer navnet Gabriel. Og godt at fortælle jer lidt om det, vi forsøgte at gøre her, var at forsøge at repræsentere Gabriela lidt i disse vine. Så lad os sige det vigtigste, og det, der gør disse vine. Så lad os sige, det står for elegance. For det meste det, stigningerne kommer fra at søge grundlaget. Fra konsultationen. I konsultationen får vi alle disse egenskaber. Vine med meget moden, meget lækker rød frugt. Vi har også kandiserede frugter. Vi har også noget sort frugt. Og det vigtigste ved dette er vejnes blødhed og sødme, hvad der giver vinen denne elegance, som vi lige talte om, og som relaterer til Gabriela, der er sønnens kone. I denne linje har vi flere materialer. Vi har en hvid, som er ret nyt, også i serien, er en Chardonnay. Og så har vi vores Malbec, vores Cabernet Sauvignon og en Merlot. Vi besluttede også at frigive en Merlot her, fordi Merlot også er en variant, som er blevet integreret primært i elegancekurset. Jeg opfordrer jer til at nyde enhver af vinene fra denne serie, alt efter hvad man foretrækker, på enhver lejlighed, fordi virkelig for enhver lejlighed virker vin, og du vil føle dig som er en fantastisk ledsager til en romantisk middag eller et møde med venner, til en familiemiddag, en frokost. Det er en søndag. Vin er super alsidig, og jeg opfordrer jer til at prøve enhver variant.